Velkommen til FarmLog. Jeg vil gerne vise, hvordan man kan bruge de indtastninger, man laver i FarmLog, til at lave statistikker. Når man logger ind på FarmLogs hjemmeside, får man et overblik over, hvor meget foder der er fodret ud, og hvor mange behandlinger, der er lavet på farmen, og hvor mange dødsfald, der har været i perioden. Hvis man gerne vil se en anden periode, så går man op øverst og ændrer en anden dato. Herover der kan du se, at jeg vil gerne se statistik på foder. Så kan vi herop sige, at jeg vil gerne se, hvor meget foder, der er fodret ud fra 1. april og frem til udsætning. Udsætning 30. juni. Så får vi et overblik over, hvor meget foder, der er fodret ud i perioden. Og hernede, der, hvis vi trykker på foder per tæve, så får vi en graf for, hvordan at, det har udviklet sig i gram per tæve i perioden. Jeg kan også gå ind og sige, at jeg vil gerne vide, hvor meget foder, der er fodret ud i vækstperioden. Og igen ændrer vi her fra 1. juli og frem til 20. august. Og så går vi ned og se gram per dyr. Så kan vi se, hvor mange gram, der er fodret ud. Vi kan se, at her der ligger omkring de 220-230 gram her i august måned. Det kan man bruge til, at man kan sammenligne foderforbruget på sin egen farm i forhold til andre farm, og man kan også bruge det til at sammenligne foderforbruget på sin egen farm fra år til år. Man kan også gå ind og se statistikker på medicinforbruget i perioden. Her kan vi se, at fra 19. august til 26. august er der ikke behandlet nogen mink på den her farm. Men hvis vi går tilbage og siger, at jeg vil gerne se i maj måned, jeg vil vælge farm 2 i stedet for. Jeg vil gerne se medicinforbruget i maj måned. Sådan der. Så kan vi se, at der er brugt penicillin, og der er brugt smertestillende i perioden. Så kan man gå hen og se, at jeg vil gerne vide, hvorhen på farmet, at der er medicineret i den her periode. Og så det er sådan set ret ligeligt fordelt i hallerne. Dog er der en 24 og 23, de er der noget mere behandlet i end andre. Jeg siger, hvad er årsagen til alle de her behandlinger på farmen? Og så går jeg ned og trykker på diagnoser og siger, at der har været fedtet valpe. Der har været 2560 guld fedtet valpe på den her farm. Så kan man trykke på type og se, hvilke typer har været hårdest ramt. Se, mahogany har sådan set været dem, der har været mest ramt af fedtet valpe. Og til brug for dyrlægen kan man se, hvor meget medicin, der er brugt i perioden. Vi kan også gå ind og se, vi kan tage den sidste måned. Det er fra 1. juli frem til 20. august. Der er så brugt cyklospray og Synolox. Og der er ikke særlig mange behandlet, hvis man trykker her og siger, der er 20 mink, der er behandlet i den sidste måned. Og årsagen, det har været sår og bidsår. Så på den måde får man et hurtigt overblik i de forskellige perioder, kan man se, hvad der er, sådan, der er årsag til de behandlinger, man har lavet, og hvor meget medicinforbrug, man har lavet på farmene. Døde dyr. Hvis man trykker på den, så får man et overblik over, hvor mange døde dyr, der har været i perioden. Her kan se fra den 19. august til 26. august. Der har været det her antal døde dyr på farmen. Vi kan se, hvor har de fordelt sig ind. Der er sådan set nogle haller, der er en overdødelighed i forhold til de andre. Det gør jo så, at man måske skal overveje at kigge i de her haller og se, om der er noget, der er årsag til, at der er en større dødelighed i nogle haller frem for andre. Så kan vi gå ind og se, hvad er det for nogle typer, vi har mistet. Igen er det flest mahogany, vi har mistet. Vi kan også se, hvad er årsagen. Det er ligeligt fordelt på bidsår og afmæring og ukendt. Og vi kan se, hvorfor dør det. Er de selvdøde, eller de aflivet? Vi har faktisk 40% aflivet på den her farm. Vi kan også se, hvilken bruger, der har lavet registreringer. Det er på den her farm, at det er Vilja, der har lavet alle registreringerne.
Statistikkerne er lavet til, at man hurtigt kan få et overblik. Man går tilbage i tid, man går frem og tilbage i år, man kan lave sammenligninger, hvordan registreringen har været på farmen fra år til år. Man kan sammenligne sin egen farm med andre farm, både i foderforbrug, medicinforbrug og døde dyr. Har du spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os enten per telefon, eller du kan hernede i support og skrive en e-mail til os, og så svarer vi hurtigst muligt. Tak fordi du så med.